Ja, så er jeg ude at gå her som Emilie. Ja. Ja, jeg skal også have fundet min ordentlige superdragt på. Min superdragt, ja. Den skal også være, men det er kun, hvis der sker noget kriminelt. Jeg skulle stoppe nogle banditter, så kan jeg være superhelt. Ja, men næsten har sagt, at jeg skal ikke bruge mine kræfter sådan lige nu her. Jeg har ikke helt kontrol over alle de kræfter, jeg har. Og de vil ikke helt, altså vi ved nogen af mine kræfter. Men der skulle komme lidt forskellige kræfter, indtil de falder på plads. Og så bliver der måske den permanente kraft. Ja. Yeah. Så, men næsten han er hjemme i en nisselandsby og lige ved at finde ud af nogle flere ting. Ja. Yeah. Få helt styr på det slag, vi skal slå mod ham der. Den onde troldmand. Så sådan er det. Nu går jeg lige en lille tur i dag. Ja, en lille hyggelig tur. Ja, og den her trøje her, den har jeg fået min bedstemor. Ja, for lang tid siden. Men den er ved at være rigtig gammel. Den er gået i familiearv. Så jeg håber, at min bedstemor måske har en ny trøje til mig på et tidspunkt. For der er ved at være fuld af huller her. Ligesom når du har været nogle, hvad kalder man det, 9 huller, der er ved at bide ind. Ja. Men det kan syne sammen. Så. Men ja, den krasser også sådan. Jeg vil få en ny strik, tror jeg, her til juleaften. Ja, det er heller ikke længe til. Jeg glæder mig også til nogle fantastiske julegaver. Ja, så håber jeg bare, at julemanden kommer. Ja. Jeg plejer at komme med nogle fantastiske julegaver. Ja, til vores søde og artige børn. Ja. Så er jeg kommet ned til havet, lige for at slappe lidt af. Ja, som barn elsker jeg også bare naturen og havet. Det er bare en fredfuld ro. Det kan jeg godt lide, sådan ro i det hele. Bare lyt til havets brusen. Eller sovende ved vandet. Ja, men det er også spændende at se, hvornår nissen han sådan kontakter mig. Ja, det er heller ikke så længe til, så skal jeg møde ham. Nej. Nej, det er ikke så længe til, inden vi skal til det store dag, det store kampdag. Det er i hvert fald ikke i år, mor. Jeg tror, det er om 2 dage, eller om 4 dage, at den store slag skal stås. Og så er det også bare det, at det er snart jul, og det glæder jeg mig også til med masser af julegaver og ting og sager. Det bliver godt at fejre den fantastiske jul med familien. Ja. Yeah.